Velkommen til kanalen. Her på kanalen er vi to guder. Min bro Patrick, a.k.a. Paddy. Og mig selv, Nikolaj, a.k.a. Nico. Mig og Paddy-drengen har kendt hinanden næsten igennem hele livet, så vi kender hinanden ud og ind. Vi er begge 16 år gamle og bor i selveste Nordjylland. Og vi chiller tit i fritiden og laver random shit. I dagligdagen laver vi gameplays om de random games, vi spiller en gang imellem. For eksempel den her. Paddy? Hey, Nico. Paddy? Kan du lide min boner? Eller den her. Giv mig noget af det, Cobblestone! Førhen lavede vi videoer med den dårligste grafik i historien. Så derefter var der ikke så mange videoer, der kom ud. Nicolas computer valgte derefter at brænde sammen. Så nu er vi tilbage med et helt nyt udstyr, som er klar til alle spil med fuld fucking Ultra HD. Så vær klar på noget nyt. Vi er Nico og Paddy. Og det er gaminggudderne. Hej! I dagligdagen laver vi random games. Det står der ikke. I dagligdagen laver vi gameplays om de... Goddammit! Men min test, jeg kræfter jo ikke givet noget lort der mere. I dagligdagen laver vi gameplays om de... Hvordan kan vi blive ved med at grine? I dagligdagen laver vi gameplays om de random. Gider du godt at kigge væk fra mig? Det er derfor jeg begynder at grine. Dit ansigt, det er så knap. Så nu har vi... What the fuck?